som tæt på Middelhavet, og så er der vist specielt, hvad de andre er, og at det ligger jo faktisk sådan, at det er sådan et træk, hvor man har fundet det vest. Det gør de en rundt simpel, der er i vinterhavet, altså det her fundet vest, der ser om Danmark, det er kassen sådan meget fundet folkfronter. De rammer altså nærmest første omgang. Og det handler ikke bare sådan om stil og alt det der tryk, det er sådan alt det, der sker i hovedet eller i hjertet, inden den der stemning omkring det. Der er sikkert mange, der sidder og tænker, at det er en dans på roser og lave skiprogrammer, når man også kan lide at stå på stil, og det er det vel også? Altså jeg synes, det er meget sådan, altså fra den ene time til den anden, så kan der noget at ske, altså helt sindssygt meget, ikke? Jo, andet. Og der er nogle 50 plus singler, som er rimelig lækre. Hvad kender du? Det er i aften kl. 20.40. Jeg vil nødt til at komme til